er strategien? Skal vi vælte den vej over? Det her med det todimensionelle, der bliver tredimensionelt. Den der spænding mellem det todimensionelle og det tredimensionelle, det synes jeg bare er så meget typisk for os tre. Ikke? Altså, meget af oplevelsen ved at opleve altså et møbel, det er jo at sidde i det og ligesom røre ved det og mærke, hold det op, det er fjeder, og også mærke, at det faktisk er rart at sidde i det. Og så vælter vi den vej over. Så skal vi hen på rillen, ikke? Ja, så lægger vi den lige ned på rillen der. Er vi der? Møbler, det er jo det, jeg kan. Og jeg synes jo, det er enormt spændende at arbejde med møbler, og jeg håber jo, at de, der kommer her, de får den oplevelse at se noget andet. Og nogle af møblerne her er jo faktisk inspireret af Johannes Larsens fuglemalerier. Og andre, som jeg har lavet tidligere, er jo noget helt andet, hvor jeg har arbejdet og eksperimenteret med materialer. Forsigtigt. Har du den? Jeg hedder Bodil Manns, og jeg er keramiker. Jeg vil tro, det er nok meget grafisk. Jeg ved også, jeg er også engang i en eller anden artikel blevet kaldt, at jeg var meget grafisk keramiker. For det interesserer mig nok. Striber og streger og flader puttet sammen til konstruktion eller komposition, ikke? Jeg vil gerne lige bytte hænder nu. Kan du holde den? Ja. Så. Jeg hedder Gudrun Pagter, og jeg er væver. Og beskæftiger mig med vævede vægtæpper. Og det udtryk, jeg bruger konkret geometrisk, det lægger ligesom op til, i hvert fald sådan som jeg arbejder, til store formater. Det er jo ligesom med Skamlerne eller Bodils keramik. Ikke? Der er kun lige det, der skal være. Ikke? Og det synes jeg, folk skulle komme og se, hvordan man kan udtrykke sig med så få linjer. Og alligevel få en oplevelse. Og så får man på en eller anden måde en lidt storslået oplevelse, fordi der jo knæme er så højt til loftet her på mange måder, både bogstaveligt og så historisk. Ikke? Det synes jeg er fint at opleve. Og det gjorde den på en derinde. Nå, men ja, velbekomme. Det gik jo fint. Så kan vi bare lige fjerne fedtfingrene udvendigt.